Vi elsker vores parcelhuse. Vi bor i dem i rigtig mange år, og størrelsen på dem er vokset. En konsekvens af det er overforbrug. Når vores parcelhus ikke længere matcher vores boligdrømme, så river vi det ned og bygger nyt. Det er dårligt for vores klima, så det er vi nødt til at lave om på. I Danmark river vi 1100 huse ned om året. Det svarer til en lille by. Samtidig er størrelsen på vores drømmehuse vokset fra 130 i 70'erne til 210 i dag. Og når tiden så er kommet til at flytte noget mindre, så vælger vi alligevel at blive i parcelhusene. Ofte fordi, at vi godt kan lide mulighederne, som pladsen giver. Men det spænder ben for en nødvendig forandring. Så spørgsmålet er, hvor langt er vi fra at bryde med vanerne og tage et mere bæredygtigt boligvalg? På en skala fra 1 til 10 ligger vi i dag helt i bunden. Vi ligger på en 2'er, for vi har simpelthen brug for, at kommuner og politikere hjælper os med at se parcelhusene i et nyt lys. For at nå en 10'er, så kræver det, at det bliver muligt for kommunerne at sige nej til nedrivning og i stedet belønne renovering. Det skal være attraktivt at flytte fra parcelhusene og i noget mindre, når børnene flytter hjemmefra. Og så skal det være lettere at få lov til at dele eksisterende huse op, så der kan bo flere familier på samme plads. Vores boligvalg skal tilpasses vores livsfaser. Og så skal vi vende os til, at stort ikke altid er bedst.